Halløj alle sammen, og velkommen til dagens video. I dag, som I nok kan se på titlen, så skal vi igennem en lille autismevideo. Og jeg ved godt, at jeg ikke har lagt nogle af de her videoer op i sådan pænt lang tid. Så her forleden, så sad jeg og tænkte nogle forskellige emner igennem, og så lige pludselig kom det bare til mig. Dagens emne i dag bliver noget, jeg kalder syner. For mig er det... Det er billeder og tanker og historier, som min hjerne laver for mig. Den sætter mig i nogle forskellige situationer, som jeg ikke rigtig føler, at jeg selv kan komme ud af. Og det er ikke bare nogle helt almindelige positive tanker og billeder, jeg får ind i mit hoved. Det er skræmmende tanker. Virkelig skræmmende tanker, uhyggelige tanker, som tit har noget med blod, drab, vold, gys. Altså virkelig sådan nogle skræmmende ting, som der bare ikke er nogen, der har lyst til at tænke på. Og en af de værste ting ved det er nok, at jeg kan simpelthen ikke styre dem. Når jeg først får dem, så... Altså jeg ved ikke rigtig, hvorfor de kommer. Jeg ved ikke, hvornår jeg får dem. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg kan håndtere dem. Og det er virkelig, virkelig skræmmende for mig. Altså, jeg bliver virkelig bange, når jeg får de her syn. Og når jeg siger, at de er skræmmende, så er de virkelig skræmmende. For jeg har set ting, altså, der har fået folk til at tro, at jeg var skizofren eller et eller andet. Hvilket jeg ikke er. Altså, jeg har set mig selv slå mig selv ihjel på flere forskellige måder. Jeg har set mig selv slå min søster ihjel. Jeg har set mig selv hugge halsen over på min mor. Jeg har set mig selv klippe tungen af mig selv. Altså, jeg har også engang set en gammel mand. Okay, det her lyder virkelig, virkelig mærkeligt, når jeg forklarer det på den her måde. Nå. Men jeg har engang set en gammel mand herinde på mit værelse, som stod og kiggede på mig. Og han snakkede ikke til mig, men han stod der bare. Og okay, det lyder virkelig underligt det her. Men når jeg fortæller det til folk, så står de også bare... Okay, Emma, har du glemt at tage din medicin i dag, eller hvad? Men, og folk tror, jeg lyver, som jeg ved ikke hvad. Det er ikke noget, der findes. Det er noget, der foregår herinde. Det påvirker mig rigtig meget, og jeg ved aldrig helt, hvad jeg skal gøre, når jeg får det sådan her. Det er også en af de grunde til, at jeg gerne vil dele det, fordi det påvirker mig så meget. Men jeg ved også, at det... påvirker rigtig mange i min omgangskreds, eller hvad man siger, jeg ved ikke, hvad man kalder det. Altså mange af dem, der er tætte på mig, mine venner og min familie. Og jeg synes, det er meget rart at komme ud med de her ting og ligesom dele det med andre, især hvis det er nogen, der kan relatere til det. Og jeg har også læst for det første, men også selv mærket det på mig selv, at det er noget, der kommer i situationer, hvor at jeg er påvirket på en eller anden måde. Altså er stresset, er ked af det, bange, vred, så kommer det bare til mig. Ja, jeg har forbudt mig selv at se gyser, fordi at jeg ved, at... det simpelthen påvirker min hjerne. Det får min hjerne til at gå fuldstændig amok. Så jeg prøver at undgå det så meget som overhovedet muligt. Fordi at jeg ved, at når jeg bare først ser noget, der er uhyggeligt, altså noget med blod, knive, altså alt sådan noget ting, så ved jeg bare, at det starter ting inde i mit hoved. Det er rigtig svært for mig at... forklare folk om det her. Især hvis der er nogen, der siger,
og skal vi ikke se en gyser, eller et eller andet, hvor jeg så siger pænt nej tak, hvor de sådan helt, okay, hvad, hvorfor vil du ikke se gyser, egentlig? Og så er jeg ligesom nødt til at forklare, hvad grunden er, og jeg har tit oplevet, at folk bare kigger sådan mega mærkeligt på mig, egentlig sådan, okay, er du unormal, eller et eller andet. Det er virkelig ikke altid, at de forstår det. Og jeg har det sådan, at de skal komme ind i mit hoved, for at kunne forstå, hvordan det faktisk er. Som sagt, det er rigtig svært. Altså, jeg prøvede engang at fortælle en fyr om det, hvor at han bare begyndte at grine helt vildt meget af mig. Han kunne slet ikke forstå det, og jeg sad bare der totalt stoneface-agtig, for jeg havde ingen idé om, hvad der skete. Altså, han flækkede bare at grine, og jeg var sådan helt, okay, jeg skulle aldrig have fortalt ham det. Ja, jeg har bare prøvet mange gange, at folk ikke rigtig tager det seriøst, men det er mere fordi, at jeg tror, at de kan simpelthen ikke sætte sig ind i situationen. Og det kan jeg egentlig på en måde godt forstå, fordi det er underligt. Altså, det er mærkeligt, og jeg synes også, det er mærkeligt. Jeg har det sådan lidt, hvorfor skal jeg udsættes for sådan nogle ting? Altså, og som jeg sagde lidt tidligere i videoen, der er mange, der har troet, at jeg var skizofren. Fordi jeg ser ting. Jeg hører ting, som måske ikke lige er der. Og det er uforklarligt. Altså... Det oplevede jeg for eksempel en gang på min efterskole, det her med, at vi havde sådan noget hjemkundskab, eller hvad man kalder det, hvor vi skulle lave mad. Og jeg stod sammen med min madpartner, eller hvad man siger, min madkok, og vi skulle stå og skære nogle grøntsager. Og det var sådan hendes chance, hun skulle stå og skære det her, og ved siden af hende lå der en masse knive. Bare synet af de her knive, så kom de her syner bare. Altså, og i det øjeblik, jeg så den her kniv, der så jeg mig selv gå hen, tage kniven op, skære mine fingre af. Det værste ved det er, at jeg havde jo ikke lyst til at gøre det. Jeg havde jo ikke lyst til at gå hen og kappe mine fingre af. Men alligevel var der... Øj, det er så skræmmende det her. Alligevel var der en del af mig inde i mit hoved, der sagde til mig, Emma, gå og gør det nu. Der var en del af mig, der ligesom fik lyst til at gøre det. Altså, og min hjerne sagde til mig, hvad vil der ske, hvis du gik hen, tog kniven, kappede dine fingre af. Det er så skræmmende at være i. Og altså, selvfølgelig gik jeg ikke hen og kappede mine fingre af, for jeg har dem jo her nu. Men bare... tanken om, at jeg kan få mig selv til at tænke sådan. Det er så skræmmende for mig. Og jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der sidder derude, og der er sikkert nogen, der tænker, what? Men jeg håber virkelig også, at der er nogen, der sidder og tænker, wow, en lettelse. Der er en, der har gået med sådan nogle billeder, som jeg har haft. Det håber jeg virkelig, at der er nogen af jer, der tænker. Fordi det er jo gerne, altså det er jo det, jeg gerne vil med de her videoer. Jeg vil gerne dele ligesom mine tanker med jer, og ligesom ja, få jer til at relatere til det. Hvis jeg skulle komme med nogle råd til, hvad man kan gøre, hvis man altså får de her syner. Jeg tror, det bedste råd, jeg kan give, er, at man skal se på situationen og sige til sig selv, det her det er ikke rigtigt. Det er fantasi, det er min hjerne, der spiller mig et pus. En anden ting, tror jeg, er, at det kan være godt at aflede sig selv. Altså, jeg har jo prøvet at bare få starten af et billede, hvor at jeg begyndte at lave noget, som jeg vidste, at der kunne aflede mine tanker og ligesom gøre noget, jeg godt kunne lide. Og det er noget, jeg at gøre
i... Altså, jeg nåede at gøre det så hurtigt, at jeg ikke engang nåede at få synet. Så der er nogle ting, der hjælper. Og jeg vil sige, at jeg har ikke haft et syn i rigtig, rigtig lang tid. Så det er jo meget godt. Jeg håber virkelig, I kunne lide den her video. Og jeg håber, at jeg har fået forklaret det ordentligt. Jeg ved godt, at det stadig er meget uforståeligt for nogen. Og jeg håber så virkelig, at der også sidder nogen derude, som jeg har hjulpet. Og at der er nogen, der sidder og kan relatere til det her, fordi som sagt, det er jo det, jeg gerne vil. Jeg håber også, at I kunne bruge nogle af mine råd. Det er lidt svært at give råd til folk nogle gange, fordi at folk fungerer forskelligt, og vi er forskellige, så det er måske ikke sikkert, at mine råd fungerer på jer, og det er ikke engang sikkert, at jeres råd fungerer på mig. Men det er altid et værd at forsøge. Det er altid et forsøg værd. Sådan. Men ja. Jeg håber, at I kunne lide den her video, og endelig, hvis I har nogle spørgsmål eller noget som helst, så endelig skriv det til mig nede i kommentarboksen, og I kan like den her video, hvis I kunne lide den, og I kan også head over til min channel, og eller kanal, og subscribe for det første, hvis I har lyst, og se mine andre videoer. Og så ses vi bare senere.